Hvad er det for en larm? Oh, hjælp! Au! Hvad i alverden er det, der foregår? Hold op, hvor I larmer. Og sikke en masse rod på gulvet. Man kunne falde over det og slå sig. Der er allerede en, der har slået sig. Åh nej, stakkels far gris. Kom så, unger. Lad os få ryddet lidt op. Men mor, vi leger med dukker og dinosaurer. I kan lege videre, når vi har ryddet op. Men det er alt sammen Gustavs rod. Er det virkelig det? Så er det her måske en af Gustavs kjoler. Nej! Okay, måske er noget af rodet mit. Godt. Jeg hjælper Gustav med at rydde op, og mor Gris kan hjælpe Gurli. Vi kan rydde op om kap. Pigerne mod drengene. God idé. Lad os se, hvem der først får ryddet op. Klar, parat, start! Vi vinder! Velger I ej. Sådan. Hvad er det? Teddy, jeg har let efter dig. Kom, Gurli. Læg Teddy ned i din legetøjskurv. Sådan. Og nu bøgerne. Dejligt. Aviser skal i den røde kasse, Gustav. Så, nu har vi samlet nok ting. Så lad os tage en tur på genbrugsstationen. Hurra! Afsted! Mor Gris har flaskerne. Gurli har dåserne. Og Gustav har aviserne. Er alle klar? Ja, far Gris! Så afsted! Afsted, afsted til genbrugsstationen. Dåser, flasker, aviser. Afsted, afsted til genbrugsstationen. Det her er fru Kanins genbrugsstation. Så er vi her. Hurra! Hej med jer. Goddag, fru Kanin. Har I nogle ting, der skal genbruges? Ja, vi har. Det var godt. Bare fortsæt. Hvad laver fru Kanin? Hun genbruger alle de gamle rustne biler. Wow. Hvem kan fortælle mig, hvor flaskerne skal hen? I den grønne. Det er rigtigt. Og dåserne skal i den blå. Det var godt, Gurli. Gustav vil genbruge aviserne. Okay, Gustav. Du kan tage dig af aviserne. Sådan. Nu har vi vist genbrugt nok for i dag. Ja. Lad os så køre hjem. Hvor er vores bil henne? Gurlis bil er forsvundet. Pas på! Fru Kanin er ved at genbruge Gurlis bil. Her er parken. Så er vi her. Mor, hvorfor er alle bladene røde og gule? Fordi det er efterår, Gurli. Om efteråret bliver det koldere, og bladene skifter farver. Det blæser ret meget. Lad os spille bold, så vi kan holde varmen. Min tur. Det var ikke meningen, den skulle den vej. Vinden blæser bolden afsted. Bolden er landet ude i søen. Må ikke jeg kan nå den med den her pind. Du har den næsten, far. Pas nu på, far Gris. Bare rolig. Jeg har den næsten. Wow. Far, er vandet ikke iskoldt? En lille smule. Vinden har blæst bolden op af søen. Det var heldigt. Ja, det var virkelig heldigt. Nu blæser det endnu mere. Hold på jeres huer. Nej. Vinden har blæst Gustavs hue af. Bare rolig, Gustav. Far Gris skal nok fange din hue. Skynd dig, far.
den er oppe i det lille træ. Jeg må hellere kravle op efter den. Træet kan slet ikke holde til din vægt, far Gris. Jamen, hvordan får vi så fat i Gustavs hue? Se her. Jeg ryster bare træet en lille smule. Måske skulle jeg ryste en smule hårdere. Post! Gurli og Gustav elsker, når der kommer post. Vi har fået to breve. Det her er til far Gris. Hvor spændende! Kære herr Gris, vær rar at betale din telefonregning. Hvad en regning? Det lyder altså som noget kedeligt. Regninger er meget kedelige. Mor, er det andet brev til dig? Nej, det her er til Gurli og Gustav. Wow, et brev til mig og Gustav. Velkommen til min fødselsdagsfest. Kærligst, Sara Zebra. Sara Zebra har inviteret Gurli og Gustav med til sin fødselsdagsfest. Juppi! I må hellere skrive til Sara og fortælle hende, at I gerne vil komme til hendes fødselsdagsfest. Vil du hjælpe os med at skrive, mor Gris? Selvfølgelig. Gurli og Gustav skal skrive et svarbrev til Sara. Hvad synes I, der skal stå? Kære Sara. Kære Sara. Så ved jeg ikke, hvad der skal stå mere. Hvad med? Vi vil meget gerne komme til din fødselsdag. Venlig hilsen, Gurli og Gustav. Hvad for en farve konvolut synes I, vi skal bruge? Den røde konvolut. Frøken Sara Zebra. Og så til sidst, frimærket. Brevet er klar til at blive sendt. Her er postkassen. Og her kommer Herlo, Frida, Pedro, Karina og Emilie. De skal alle sammen poste et brev. Og her kommer Gurli med sit brev. Sådan. Hvad sker der så nu? Hej alle sammen. Hej Gurli. Har du fået mit brev om min fødselsdagsfest? Ja, og jeg har også skrevet et svar til dig. Åh, det var godt. Du godeste. Der har godt nok mange breve i dag. Og det her brev er mit. Det er meget, meget, meget vigtigt. Det er talentdag. Mine talenter er at shippe, synge og danse. Og jeg øvede det hele i går aftes. Og jeg øvede mig i at se fjernsyn i går aftes. Det er da ikke talent. Det sagde frøken Gazelle selv. Hvad skal jeg så gøre? Hvem har lyst til at vise sit talent først? Herre Lofhund, jeg kan slå på tromme. Jeg kan godt slå hårdere. Nej, det var meget fint, herre Luf. Nej. Pedro Pony, hvad er dit talent? Tryllekunster. Her kan I se et glas vand. Det er vådt og gennemsigtigt. Ah. Og nu vil jeg så få vandet til at forsvinde. Vær sød at lukke jeres øjne. Åbn jeres øjne! Vandet er væk! Mange tak! Emilie Elefant? Jeg vil gerne spille blokfløjte. Og hvad er dit talent så, Karina? Jeg kan lave en særlig lyd. Det virker kun, hvis jeg står helt oppe på tæerne. Det var da ret flot. Ja, men hvad skal jeg så gøre? Carla, hvad er dit talent? At shippe! Jeg havde også tænkt mig at shippe, men jeg kan stadig danse og synge. Mit talent er at synge fra den fjerne mælkevej. Se, der er en andedam. Mor, må vi fodre ænderne? Ja, I kan give dem resten af brødet. Gurli og Gustav elsker at fodre ænderne. Mor, jeg tror gerne, de vil have mere. Det var det sidste brød. Jeg er sikker på, at de er mætte.
Desværre, fru Ann. Vi har ikke mere brød. Ænderne vil have mere mad. Far Gris og han snakker motion. Hvad? Er det nu jer igen? Gurli har sagt, der ikke er mere brød. Mor, vi har jo noget jordbærkage. Jamen, hvis der er mere kage tilbage, så må I godt give det til ænderne. Alle er vilde med Mor Gris hjemmelavede jordbærkage. En veps. Jeg hader vepse. Væk! Sikket på styr, Mor Gris. Det er jo bare en lille veps. Gå væk, veps! Bare stå stille, Mor Gris. Så flyver den sin vej. Der kan du bare se. Man skal bare stå helt stille. Hey, forsvind! Væk! Oh, hjælp! Oh, væk! Få den væk! Jeg håber ikke, vepsen stikker far. God dog, det elendige veps! Nej, far Gris løber så hurtigt, at vepsen ikke kan fange ham. Skal vi ikke spise kagen, inden vepsen kommer tilbage? Åh nej, vi glemte at lave noget til ænderne. Nå, sprællende orme. Sprællige, sprællige. Ormene forvandler frugterne og grøntsagerne til kompost. Bedstefar, skal vi ikke prøve at finde nogle flere orme til din kompostbunke? Tænk en god idé. Kom så, Gustav. Lad os finde nogle flere orme. En sprællende orm. Sprællige, sprællige. Du er en sprællende orm. Du er en sprællende orm. Du skal med mig. Jeg elsker dig. Du er en sprællende orm. Flot klaret. Vær nu en god sprællende orm og forvalt det hele til kompost. Og så kan jeg bruge komposten til... Og jeg ved det, jeg ved det. Man så et frø i jorden, og så dækker det med kompost, og så bliver det til et træ. Ja, Gurli. Og nu vi taler om træer, så må vi hellere hjælpe bedstemor Gris. Hun samler nemlig frugt i plantagen. Hvad er plantagen? Det er et sted med frugttræer. Vi har haft plantagen lige siden jeg var lille. Hej, bedstemor Gris. Bedstemor Is. Vil I hjælpe mig med at samle æbler? Ja, bedste. Åh, æblerne er alt for højt oppe. Bare rolig, Gurli. Bedstemor og bedstefar har et lille trick, når de skal plukke æbler. Alle sammen, hold godt fast i træet. På tallet 3, så ryst træet så meget I kan. 1, 2, 3. Det regner med æbler. Bedste, må vi ikke nok få et æble? Selvfølgelig, Gurli. Mmm, hvor lækkert. Gustav vil gerne vide, hvad der er i Gurlis hemmelige æske. Hvis du har lyst, kan du jo prøve at gætte. Dinosaurus! Gustav tror, at Gurli har lagt en dinosaurus ned i æsken. Åh, Gustav, du siger jo altid dinosaurus. Altid! Nå, men der kan jo slet ikke være en dinosaurus ned i den her lille æske. Gustav kan ikke gætte, hvad der er i Gurlis hemmelige æske. Far Gris er ved at støve af. Far, se min hemmelige æske. Den har mor lavet til mig. Den er sørme flot, Gurli. Hvad er der i den? Det er en hemmelighed. Gustav prøvede at gætte, men det var helt forkert. Må jeg også prøve at gætte? Ja. Har du lagt mine briller derned? Nej. Altså, far, dem har du jo på. Det har jeg jo også. Skøre far, du må godt prøve igen. Okay. Har du lagt mors sko dernede? Nej, og nu har du ikke flere gæt tilbage. Gurli elsker hemmeligheder. Mor, der er ingen, der ved, hvad jeg har i æsken. Åh, hvad er det, Gustav har? Jeg har også lavet en æske til Gustav, og han har lagt hemmelige ting derned. Og det er kun Gustav, der ved, hvad det er. Gurli vil gerne vide, hvad der er i Gustavs æske.
Det er selvfølgelig Gustavs legetøjsdinosaurus. Nej! Gustav har ikke lagt sin dinosaurus ned i æsken. Det er alt for svært. Jeg gætter det aldrig. Gurli synes pludselig, at hemmeligheder er ret irriterende. Hvis du nu viser Gustav en ting fra din æske, så kan Gustav vise dig en ting fra sin. Okay. Men så skal vi også gøre det samtidigt. Det var en god idé. Her er tomaterne, mor. Det var godt, Gurli. 1, 2, 3, 4. Godt. Læg dem op i vognen. Jeg fandt tomaterne. Det var flot, Gurli. Tomater. Så kan vi strege dem på sedlen. Hvad skal vi så have fundet? Spaghetti. Spaghetti. Det er rigtigt, Gustav, men det hedder spaghetti. Spaghetti. Spaghetti er noget af det bedste, Gurli og Gustav ved. Gad vide, hvor spaghettien er. Jeg kan se den. Denne vej. Spaghetti. Se, mor, her er spaghettien. Det var godt, Gurli. Bare læg spaghettien op i vognen. Ja, mor. Spaghetti! Gustav, det hedder spaghetti. Spaghetti. Hvad har vi så på listen, Gurli? Kiks! Der står altså ikke kiks på listen. Vi har masser af kiks derhjemme, Gurli. Prøv at gætte igen. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Kan du huske det, Gustav? Dinosaurus. Dinosaurus? Gustav, der er ingen dinosauruser i supermarkedet. Nej, Gustav. Det næste, der står på listen, er løg. Løg? Nu kan jeg huske det. Her er det. Det var godt. 1, 2, 3, 4. Fire løg. Det var godt. Nu har vi næsten alt det, der står på listen. Vi mangler lige en sidste ting. Mit kontor ligger på øverste etage, så vi skal tage elevatoren. Må jeg trykke på knappen? Jeg tror, det er Gustavs tur. Tryk på den øverste knap, Gustav. Elevatoren kører Gurli, Gustav og far Gris helt op på øverste etage. Wow! Øverste etage, klar til udstigning. Her er far Grises kontor. Hej alle sammen. God dag, far Gris. Hej med dig, far Gris. Herr Kanin og fru Kat arbejder sammen med far Gris. Jeg har taget nogle ganske særlige gæster med mig i dag. Gurli og Gustav. Sikke en ære. Lad os begynde turen. Herr Kanin, kan vi begynde ved dit bord? Ja, så sandelig vi kan. Mit job handler om tal. Jeg tager et meget vigtigt stykke papir, og så tager jeg et stempel, og så stempler jeg papiret. Wow! Sikke et sjovt job, herr Kanin har. Må jeg også prøve at stemple? Selvfølgelig. Jeg finder lige et stykke papir. Her er der noget papir. Nå, måske skulle vi bruge et stykke blankt papir. Værsgod. Gurli synes, det er sjovt at stemple. Jeg kan godt lide herr Kanins arbejde. Lad os komme videre. Den næste er fru Kat. Goddag, Gurli og Gustav. Goddag. Nu skal I se. Mit job går ud på at tegne former på computeren. Og så printer jeg formerne ud. Wow! Og her kommer der en til. Tusind tak. Sikke et sjovt job, fru Kat har. Far Gris laver aftensmad. Gurli! Gustav, så er der mad. Det er spaghetti. Hvad er der i vejen, Gurli? Gurli og Frida har været op og skændes i dag. Men jeg savner faktisk Frida en lille smule. Jeg ringer lige til Frida. Hallo, fru Gris. Hallo, må Gurli snakke med Frida? Hej med dig, Frida. Hej, Gurli. Vi kan godt blive gode venner, hvis bare du siger undskyld.
Du må undskylde, at jeg sagde, du snød. Selvom du rent faktisk snød. Nå, men jeg er ked af, at du nogensinde har været min bedste ven. Oh. Det er lige meget, mor. Jeg kan sagtens finde mig en ny bedste ven. Det er en dejlig sommerdag. Alle børnene er ude at lege på legepladsen. Halefund leger på karusellen med sin bedste ven, Pedro Pony. Gustav vipper med sin bedste ven, Kalle Kanin. Vippe! Vippe! Frida Får sidder på gyngen. Alene. Gurli spiller minigolf. Alene. Her er Emilie Elefant. Må jeg også prøve? Ja. Emilie, Frida Får er faktisk ikke mere min bedste ven. Så nu kan du være min bedste ven. Men min bedste ven er Karen Kat. Miau. Ui. Sara, hvis du vil, så må du godt være min bedste ven. Men min bedste ven, det er Carina Kanin. Ui. Kunne I tænke jer at komme ind og få et stykke frugtkage? Mor Gris har to stykker kage til Gurli og Frida. Mor, Frida har fået en fantasiven. Han hedder Leo Løve. Aha. Kan han også godt lide frugtkage? Wow. Leo elsker frugtkage. Hold nu op, Gurli. Det der var ikke Leo. Det var jo dig. Leo kan bedst lide chokoladekage. Jeg har ikke noget chokoladekage. Hvad siger han til frugtkage? Han vil godt prøve et lille stykke. Mor Gris giver Fridas fantasiven noget kage. Gustav leger med herr Dinosaurus. Dinosaurus. Gustav, du sidder oven på Leo. Gustav ved ikke, at Frida har en fantasiven. Leo Løve siger, at han ikke kan spise sin kage. Så Gustav må godt få den. Skal vi ikke lege ovenpå nu? Jo, vi kan gå op og klæde os ud. Det var Leo, jeg spurgte. Leo siger, at han elsker at klæde sig ud. Godt. Kom så, Leo. Gurli og Frida vil klæde sig ud. Gurli vil være en fe. Som tak får du et ønske. Jeg ønsker mig at være dronning Frida. Og Leo Løve, han skal være hofnar. Han vil da ikke være hofnar. Han vil være konge. Her kommer far Gris. Mor Gris siger, at vi har fået en meget speciel gæst. Det er jo bare Frida, far Gris. Er du sikker på, at der ikke er andre, Gurli? Mor Gris vender pandekagen i luften. Hurra! Den kunne godt komme højere op, Mor Gris. Det kan du vise os, når du vender din egen pandekage, far Gris. Den første pandekage er til Gustav. Mor Gris hælder lidt sirup på Gustavs pandekage. Virkelig lækkert. Den næste pandekage er til Gurli. Hurra! Den kunne godt komme højere op, Mor Gris. Det kan du vise os, når du skal vende din egen pandekage, far Gris. Sirup, tak. Det er lækkert. Den næste pandekage er til Mor Gris. Hurra! Du kaster dem altså ikke højt nok op, Mor Gris. Den næste pandekage er til dig, far Gris. Nu kan du vise os, hvordan det skal gøres. Yderst delikat. Sig nu rigtig godt efter. Det vigtigste, når man bærer pandekager, er, at de bliver kastet højt op i luften. Og en, to, tre, hopla! Fjollet, far. Måske var det en anelse for højt. Det var ærgerligt. Det var den sidste pandekage.
Det kan vel ikke være så svært at få den ned. Åh nej, far Gris kan ikke nå sin pandekage. Bare rolig, far Gris. Jeg tror, jeg ved, hvordan vi får den ned. Kom, vi går ovenpå, unger. Tante Gris har taget Clara med, så hun kan tilbringe dagen hjemme hos Gurli. Clara er Gustav og Gurlis kusine. Clara er lidt ældre end Gurli og Gustav. Hej, Clara. Hej, Gurli. Hej, Gustav. Mor, jeg godt. Skal lege et eller andet? Ja, skal vi lege tage fat? Gurli elsker at lege tage fat. Lege stadigvæk det. Det er den leg for pattebørn. Vi leger det også kun, fordi Gustav gerne vil. Okay, så lad os bare lege det. Bruger I de rigtige regler eller babyreglerne? De rigtige regler. Og jeg begynder. Gurli, du er den. Du kan ikke fange mig. Gurli er den. Hun skal løbe efter Clara og Gustav. Du kan ikke fange mig. Gustav, dig kan jeg i hvert fald sagtens fange. Du er så lille. Det er uretfærdigt. Du hjælper Gustav. Det er fordi, han er så lille. Skal jeg også hjælpe dig? Nej, jeg har ikke brug for hjælp. Jeg er en stor pige ligesom dig. Jamen så kom, Gurli. Prøv, om du kan fange os. Du kan ikke fange os. Du kan ikke fange os. Det er en dum leg. Kan vi ikke lege noget andet? Okay. Jeg kender en rigtig god leg for store børn. Den hedder Rappe-Rev. Rappe-Rev? Jeg vil gerne lege Rappe-Rev. Hvad går du ud på? Altså, en skal være den Rappe-Rev. Og de andre skal snige sig ind på hende. Mig! Jeg vil være den Rappe-Rev. Gurli er den Rappe-Rev. Hun står med ryggen til, og de andre sniger sig ind på hende. Men hvis Gurli kigger og ser nogen bevæge sig, skal de gå tilbage til start. Gustav, du bevæger dig. Du skal tilbage til start. Taget. Jeg har vundet. Du... Gustav synes, det er rigtig sjovt at kaste her dinosaurus op i luften. Og gribe ham, når han falder ned igen. Gurli og far Gris spiller dam. Så vandt jeg, far. Det var flot, Gurli. Gustav? Gustav, hvad er der i vejen? Dinosaurus. Gustav, er her dinosaurus blevet væk? Gustav kan ikke finde her dinosaurus. Bare rolig, Gustav. Vi skal nok finde her dinosaurus. Vi får brug for en god detektiv. Far, hvad er en detektiv? En detektiv er en meget vigtig person, som er god til at finde ting. Mig. Jeg er god til at finde ting. Udmærket. Så er Gurli detektiv. Gustav, jeg er detektiv. Jeg skal nok finde her dinosaurus til dig. Måske skulle detektiven stille Gustav nogle spørgsmål. Gustav, hvor er her dinosaurus henne? Gustav ved ikke, hvor her dinosaurus er henne. Detektiven kunne også prøve at gætte, hvor her dinosaurus er henne. Jeg har det. Jeg ved, hvor han er. Gustav plejer jo altid at have dinosaurus med i bad. Så her dinosaurus må være i badekarret. Her dinosaurus er ikke i badekarret. Jeg har det. Nu ved jeg, hvor her dinosaurus er. Gustav putter jo altid med her dinosaurus, når han skal sove. Hallo, det er bedstefar Gris her. Hallo, bedstefar Gris. Vi er faret lidt vildt på vej til Blæseborg. Er det nu far Gris, der sidder med kortet igen? Ja, han sidder med kortet, og han er allerede lidt knotten. Jeg er ikke knotten. Her er den bedste rute. Bliv på hovedvejen, indtil I kan se Blæseborg lige foran jer. Tusind tak, bedstefar Gris. Vi følger hovedvejen og holder udkig efter Blæseborg. Lige mine ord. Se, er det der en borg? Ja, det er Blæseborg. Kom nu, bil. Kom nu, bil. Du kan godt. Wow!
Gurli og hendes familie er nået frem til Blæseborg. Nej, hvor er det højt! Lad os gå indenfor. Der er en skøn udsigt op fra toppen. Nej! Sikke en udsigt. Mor, er det bedstemors og bedstefars hus? Ja, det er. Hvor er det langt væk? Skal vi ikke prøve at kigge i kikkerten? Må jeg ikke nok være den første? Jo, men så er det Gustavs tur bagefter. Wow! Kikkerten får alting til at se større ud. Jeg kan se bedstemor og bedstefar. Se, Gustav. Bedstemor Gis! Bedstefar Gis! Gustav vinker til bedstemor og bedstefar. Skøger Gustav. Bedstemor og bedstefar er så langt væk, at de ikke kan se, du vinker. Jeg har det. Vi kan ringe til dem. Hallo? Bedstefar Gris, vi kan se jer over fra Blæseborg. Vink til os. Bedstemor og bedstefar vinker til os. Det er mi blie. Nu et lille ob. Petit jeté. Med allerstørste ynde. Petit jeté. Yndefuldt børn. Petit jeté. Så yndefuldt som muligt. Det er sjovt at gå til ballet. Tag armene i vejret. Forestil jer, jeg vil underlige svaner. Og hvordan tror I så, at en svane lyder? Miau. Nej. Yndefuldt, kære børn. Som svaner. Gurli klarede sig rigtig fint. Jeg skulle danse så yndefuldt som overhovedet muligt. Det lyder dejligt. Skal jeg vise dig, hvordan vi gjorde? Vent til vi kommer hjem. Så kan både far Gris, Gustav og jeg se det. Hej hej. Nu kommer toget. Fort fort. Fru Kanin er togføreren. Hallo. Hallo, her har I jeres aktivitetsskemaer. Børnene skal se, om de kan spotte alle tingene på aktivitetsskemaet. En båd. Et stopsignal. Og en tunnel. Jeg kan se træer. Står der træer på listen? Nej. Jeg kan se skyer. Står der skyer på listen? Nej. Jeg kan se bedstefar hund. Oh, hej der. Halløj, bedstefar hund. Står bedstefar hund på listen? Fjollet Gurli. Min bedstefar står der ikke på listen. Men han sejlede jo i en båd. Og en båd står på listen. Hurra! Børnene krydser båden af på deres aktivitetsskema. Billetter, tak. Herr Kanin er kommet for at se, om alle har en billet. Jeg tror, jeg har mistet min billet. Åh, jamen dog. Miau. Din billet er lige der, Pedro. Du sad ovenpå den. Sørg nu for ikke at miste den igen, Pedro. Toget kører langsomt op ad bakke. Toget kører hurtigt ned ad bakke. Frøken Gazelle, jeg har det ikke så godt. Må jeg gerne gå op foran i toget? Okay, Pedro. Du må gerne gå op forrest i toget.
Hey. Halløjsa, Pedro. Har du det ikke så godt? Kunne du tænke dig at styre toget lidt? Åh, ja, tak. Gustav elsker sin båd, der kan trækkes op. Mor, gider du trække min båd op? Din båd behøver ikke at blive trukket op, Gurli. Gurlis båd er en sejlbåd. Det er vinden, der driver den fremad. Jeg kan ikke lide min båd. Den kan slet ikke noget. Det er fordi, der ikke er noget vind i dag. Måske skal den bare have lidt hjælp. Jeg puster og pruster og blæser din lille båd afsted. Hurra! Den sejler virkelig hurtigt. Gurli elsker sin sejlbåd. Her kommer Gurlis ven, Frida Får. Hej alle sammen. Hej, Frida. Vi er i gang med at lege med vores båd. Jeg har min speedbåd med. Skal den trækkes op? Nej, den har batterier. Fridas speedbåd kører på batterier. Sikke en god speedbåd. Undskyld, fru Ann. Der kommer Herluf hund med bedstefar hund. Hej alle sammen. Hej, Herluf. Min bedstefar har lavet den her juledamper til mig. Det må jeg sige imponerende. Hvordan virker den? Den er dampdrevet. Man skal bare skubbe på det her håndtag. Wow! Sikke en fantastisk juledamper. Her kommer Karina Kanin med sin mor. Hej alle sammen. Hej Karina. Vi er i gang med at lege med både. Jeg ville ønske, jeg havde en båd. Karina Kanin har ikke nogen båd. Wow! Gurli, sommerfuglen tror, at du er en blomst. Jeg har ikke nogen blomst. Jeg er Gurli Gris. Ej, hvor hun bare flot. Jeg vil også være en sommerfugl. Gurli leger, at hun er en sommerfugl. Jeg er en lille sommerfugl. Gustav vil også være med. Gustav, det er mig, der er sommerfuglen. Du må finde på noget andet. Jeg har det. Du kan være en lille orm. Se, se, jeg er en lille sommerfugl. Nej. Gustav har ikke lyst til at være en orm. Han vil også være en sommerfugl. Gustav, da jeg var en lille grisling, synes jeg, det var sjovt at lege orm. Det er ikke så svært at lege orm. Nu skal jeg vise dig, hvordan. Først, så lægger man sig ned på jorden. Og så skal man vrikke sig rundt. Jeg er en vrikkende orm. Gustav og bedstefar Gris synes, det er rigtig sjovt at lege orme. Jeg er en lille sommerfugl. Jeg er en lille sommerfugl. Se, se, jeg er en sommerfugl. Ja, Gurli, du er en rigtig flot sommerfugl. Bedstefar, Gustav, hvad laver I? Vi er vrikkende orme. Ost, brød, tomater, vand. Au revoir, Esther. Jeg kommer og ændrer dig igen i morgen aften. Hvor skal jeg sætte Esthers bagage? På mit værelse, helt op på øverste sal. Er det her kun bagage til én dag? Ja, ja. Det er derfor, jeg kun har pakket en lille kuffert. Nå, Esther er kommet for at øve sig i at tale dansk, så vi må alle hjælpe hende. Ja, mor. Først må jeg sige undskyld. Jeg taler desværre ikke særlig godt dansk. Jeg synes, at det går super fint.
Det er pænt sagt, Monsieur Gris. Men må jeg stille dig et spørgsmål, om det er at tale dansk? Selvfølgelig. Jeg er ekspert i at tale. Bare spørg løs. Skal et ord i navneform, som har et biord inden verbet, være et tillægsord? Klokken er ved at blive mange. Måske skulle vi redde op til Esther. Mor, kan Esther ikke sove i min seng med en pude i hver vores ende? God idé, Gurli. Gurli og Esther sover i hver sin ende i den samme seng. Nå, I tre. Nu skal I sove. I har en travl dag i morgen. Esther skal på besøg i din børnehaveklasse. Wow. Dormez bien. Dormez bien betyder sov godt på fransk. Jeg er altså overhovedet ikke træt. Lad os synge en lille sang, som gør os søvnige. Ja. Frère Charge, Frère Charge, dormez-vous, dormez-vous. Esters søde franske sang får dem alle til at falde i søvn. Nu kommer Karine Kanin med sin lillebror Kalle Kanin. Hej alle sammen! Hej! Må jeg også komme med på karusellen? Hop op, Karine! Det skal være virkelig, virkelig hurtigt! Kalle Kanin vil også være med på karusellen. Hvis Kalle kommer med, så kan vi jo ikke køre hurtigt mere. Kalle kan lege med Gustav. Kalle, vil du ikke lege med Gustav? Nej. Gustav har en dinosaurus ligesom din. Skal vi se på den? Kalle Kanin er lige så gammel som Gustav. Kalle vil gerne se Gustavs dinosaurus. Dinosaurus. Gustav, må Kalle lege med din dinosaurus? Nej! Kalle, må Gustav lege med din dinosaurus? Nej. Gustav og Kalle vil ikke dele deres dinosaurer. Gustav, det er meget sjovere at lege, hvis I deler. Det var virkelig pænt af Gustav. Dinosaurus! Gustav kan ikke lide at dele. Kalle? Nu er det Gustavs tur til at holde dinosaurerne. Kalle kan heller ikke lide at dele. Hvorfor græder de dog sådan? Gustav og Kalle tuder altid, når de skal lege sammen. De er bare alt for små til at lege ordentligt. Kan I store piger ikke lære dem, hvordan man leger sammen? Selvfølgelig. Vi kan hjælpe dem med at bygge sandslotte. God idé. Afsted til sandkassen. Gustav og Kalle elsker sandkassen. Gustav og Kalle, i dag skal vi lære at bygge sandslotte. Fru Kanin har malet Gurlis venner som tigere. Det var det, Frida. Nu ligner du en rigtig tiger. Tak, fru Kanin. Wow, hvor er du bare flot, Frida. Er du en kat eller hvad? Nej, jeg er en tiger. Gurli, kunne du tænke dig at blive malet? Ja, tak. Kan jeg blive en elefant? Du godeste. Det ved jeg ikke, om jeg kan. Jeg kan male tiger. Ja, en tiger, tak. Værsgo, Gurli. Nu er du en tiger. Jeg er en tiger. Gustav, hvad kunne du tænke dig at være? Dinosaurus. En dinosaurus? Vil du ikke hellere være en tiger? Dem er jeg god til. Jeg er en tiger. Det er jeg også. Miau. Tiger siger ikke vov vov. Hvor vil du det fra? For tiger er store katte. Miau. Og jeg er en kat. Kan? Vil du ikke lære os at være tiger? Okay. Tiger kryber meget, meget langsomt. Og så springer de. Tiger vasker sig, ligesom katte gør. Men det allerbedste, når tiger er glade, så spinder de. Hej, unger. Du godeste. Sikke en flok tiger. Og jeg lærer dem, hvordan man er en rigtig tiger. Hvad har sådan en flok tiger lyst til at prøve?
Dinosaurus. Nå ja, vi skal have en dinosaurusballon til Gustav. I kan alle sammen få en ballon. Hvis du lægger tanden under din hovedpude i nat, så kommer tandfeen. Tandfeen tager din tand og lægger en skinnende mønt i stedet for. Når jeg bliver stor, så vil jeg være tandfe. Og hvad vil du så være, når du bliver stor, Gustav? Dinosaurus. En dinosaurus. Kom, Gustav. Det er sengetid. Vi skulle nødig gå glip af tandfeen. Gurli og Gustav børster tænder, inden de går i seng. Gurli, hvad er det, du laver? Jeg børster min tand, så den er pæn og ren til tandfeen. Gurli glæder sig til at komme i seng. Hun lægger tanden under puden til tandfeen. Godnat, Gurli og Gustav. Godnat, mor. Godnat, far. Godnat, mine små grise. Gustav, jeg vil slet ikke sove. Skal vi ikke holde os vågne hele natten og se tandfeen? Jeg tror, at tandfeen kommer for sent. Det var længe før tandfeen kommer. Hvor bliver tandfeen dog af? Hvad er det for en lyd? Er det tandfeen? Gustav, kan du også høre noget? Gustav. Nå, det er bare Gustav. Han er så træt, at han er faldet i søvn. Gustav vil ikke have sin regnhat på. Gurli, Gustav! Kom indenfor! Det regner alt for meget udenfor nu. Åh, Gustav, hvor er din regnhat? Atsiv! Gustav er blevet forkølet. Atsiv! Åh, stakkels lille Gustav, du har det vist ikke for godt. Bare rolig. Jeg ringer til Dr. Bjørn. Ja, det er Dr. Bjørn her. Aha. Læg Gustav i seng. Jeg kommer med det samme. Tusind tak, Dr. Bjørn. Farvel. Skal Gustav så på hospitalet og have noget medicin? Nej, Gustav skal bare gå i seng. Åh, så Gustav er altså ikke sådan ligesom rigtig syg? Det der er da ulækkert. Stakkels Gustav. Vi må hellere få dig i seng. Gustav, du må nok hellere blive liggende i sengen. Nej. Gustav har ikke lyst til at ligge i sengen. Atchoo. Gustav, du skal blive liggende i sengen, indtil du er rask. Hvorfor? Fordi du skal holde dig varm. Hvorfor? Det er fordi Dr. Bjørn siger det. Goddag. Hvor er min patient? Luk munden op og sig ah. Gustav er lidt bange. Gurli, du er jo stor og modig. Kan du vise Gustav, hvordan man siger ah? Selvfølgelig. Gustav er blevet forkølet. Skal han så have medicin? Nej, men han må godt få noget varm mælk ved sengetid, så han kan falde i søvn. Må vi komme ind? Nej, det her er drengeslot. Kun for drenge. Men jeg elsker slottet. Slottet er ikke nær så god som træhytter. Kom så, piger. Jeg er slottets konge. Sådan et slot skal der have et flag. Wow, de har også et flag. Vi behøver ikke noget dumt flag. Nu kommer bedstemor Gris. Hej, piger. Sig mig, mangler I noget? Ja, et flag. Og det skal være meget flottere end drengenes flag. Jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Jeg er slottets konge. Ho, ho.
Et slot skal da også have en telefon. Hold den her. Hvis I holder snoren helt udstrakt, kan I snakke med drengene. Vi har ikke lyst til at snakke med drenge. Vi har ikke lyst til at snakke med piger. Bedstemor Gris har fundet et flag til pigernes træhytte. Den her kjole er perfekt som flag. Tusind tak, bedste. Det er ikke så flot som drengenes flag. Jeg ville ønske, vi sad inde i slottet. Feprinsesser bor altid i slottet. Altså, hvis jeg var en feprinsesse, så ville jeg helst bo i en træhytte. Må vi ikke godt komme over til jer? Hvad? Jo, men kun hvis I siger, slottet er bedst. Det er bedst. Jeg bliver altså her i min træhytte. Jeg elsker det her slot. Åh nej, det begynder at regne, og slottet har ikke noget tag. Det er blevet morgen, og Gurli og Gustav skal hjem til Karina Kanin og lege. Mor Gris kan køre, så kigger jeg på kortet. Er du sikker, far Gris? Vi farer altid vild, når det er dig, der sidder med kortet. Vi farer ikke vild. Okay. Er I alle sammen klar? Ja, mor Gris. Lad os så køre. Gurli og Gustav glæder sig rigtig meget. Det er første gang, de skal besøge Karina Kanin. Far Gris, er vi der snart? Ifølge kortet, så skulle Karinas hus ligge på den næste bakke. Jeg forstår det ikke. Det skulle være her, familien Kanin bor. Vi må være faret vild. Der er kun det her gulerodsbed. Kan jeg vide, hvor familien Kanins hus er? Hej alle sammen. Karina! Skal vi ikke lege inde på mit værelse? Dit værelse? Men hvor er jeres hus? Gurli kan ikke se noget hus nogen steder. Bakken er vores hus. Vi bor under jorden. Kom med og se. Vi ses senere. Vi ses, far Gris. Kom ind. Vi har ikke trapper. Vi har tunneler. Wow. Karinas hus ligner slet ikke Gurlis. Det her er mit værelse. Wow. Du har en seng og et vindue og en legekasse. Helt ligesom os. Selvfølgelig. Jeg kan godt lide dit hus. Jeg ville ønske, jeg var en kanin. Okay. Nå, men skal jeg så lære jer, hvordan man er en kanin? Okay. Allerførst skal I rynke på næsen og pive. Sådan her. Pive, pive. Pive, pive. Det var godt, Gurli kanin og Gustav kanin. Gurli og Gustav har fundet en mudderpyt. Gurli og Gustav elsker at hoppe op og ned i mudderpytter. Mig først. Wow! Det er så koldt, at mudderpytten er frosset til is. Den er meget glat. Det er altså ikke sjovt. Her kommer mor Gris og far Gris. Åh, godt! En mudderpyt! Far Gris elsker at hoppe op og ned i mudder. Stop, far Gris! Det var lige ved. Godt, at jeg har sådan en god balancesans. Far Gris, mudderpytterne er frosne i dag. Vi kan slet ikke hoppe i dem. Skidt med det. Lad os fodre ænderne med noget brød. Hurra! Gurli og Gustav elsker at fodre ænderne. Hej, ænder. Vi har noget brød med til jer. Ænderne kan godt lide brød. Det er så koldt, at søen er frosset til is. Isen er meget glat. Undskyld, vi griner, fru Ann, men det så altså meget sjovt ud. Nu begynder det at sne. Sne! Gurli og Gustav elsker sne. Gustav, lad os fange snefnugne. Gurli og Gustav fanger snefnug. Gustav har fanget et snefnug. Gurli har fanget et snefnug.
Gulli skal finde noget legetøj til loppemarkedet. Gulli, har du fundet noget? Du skal kun vælge én ting. Ja, og så er du med til at betale for et nyt tag. Okay, så vælger jeg Herr Dinosaurus. Herr Dinosaurus er Gustavs yndlingslegetøj. Gulli, du kan da ikke give Herr Dinosaurus væk. Kan jeg ikke? Nej. Pokkers os. Undskyld, Gustav. Dinosaurus. Hvorfor vælger du ikke din gamle æsketrol? Okay. Nu er det din tur, far. Hvad? Vi skal alle sammen give noget til loppemarkedet. Jeg giver den her hat, og Gustav, han vil give sin bold. Hvad skal far så give? Jeg har det. Fjernsynet. Ikke fjernsynet. Nej, det er alt for nyttigt. Nu har jeg det. Fars sure hjemmesko. Nej, de er for sure. Jeg har det. Fars gamle stol. Men den er jo antik. Hvad betyder antik? Antik betyder, at den er gammel og værdifuld. Men du har fundet den i en container, far Gris. Den er værdiløs. Den bliver mange penge værd, når jeg får den repareret. Det har du sagt i flere år, far Gris. Jeg har det. Jeg giver de her dejlige sokker, som bedstemor Gris har strikket. Godt. Jeg kommer for at hente tingene til loppemarkedet. Her er de. Tusind tak. Og vil du ikke have den her gamle stol? Nå, okay. Smut I bare ud og leg. Men pas nu godt på Gustav. Gulli og Gustav elsker at lege i haven. Gustav, nu kaster jeg bolden, og så skal du gribe den. Gustav, hold op med hække. Gustav! Nu kaster du bolden til mig, og så skal jeg gribe den. Gustav! Åh nej, Gustavs hække ødelægger deres leg. Gustav, jeg ved, hvordan vi kurerer din hække. Du skal bare gøre, hvad jeg siger. Knop dig oven på hovedet og knop dig på maven. Godt, nu er din hække forsvundet. Gullis hækkekur virker vist ikke. Gustav, du gjorde det helt forkert. Jeg kender en bedre kur mod hække. Først skal du hoppe op og ned 3 gange på 1 ben. Så skal du vifte armene op og ned og stikke tungen ud. Og nu luk øjnene og drej rigtig hurtigt rundt 3 gange. Gullis nye kur virker heller ikke. Gustav har stadig hække. Se, det blæser op. Nu hvor det blæser, kan dragen flyve. Det blæser temmelig meget nu. Og nu blæser det endnu mere. Gustav! Gulli! Åh, tak, far. Far Gris flyver med dragen. Hurra! Højere, højere! Far Gris er god til at flyve med dragen. Wow! Ja, jeg er faktisk lidt af en drageekspert. Pas på træerne. Det ender med, at dragen sidder fast. Bare rolig. Jeg ved, hvad jeg gør. Åh, nej. Dragen har sat sig fast øverst oppe i et træ. Åh, nej.
Bare rolig, Gustav. Far skal nok få dragen ned. Hurra! Pas på, der er en stor mudderpøl. Gurli og Gustav elsker at hoppe i mudder. Må vi hoppe i mudder? Må vi? Nej, jeg vil ikke have pladret til. Gør plads, børn. Vær nu forsigtig, far Gris. Jeg ved, hvad jeg gør. Vær nu forsigtig. Du er der næsten, farmand.